Ja, ja. Det er Kim. Karen er på vej. Den er helt perfekt, mand. Har I fundet ud af, hvad vinkel der er bedst? Sådan her? Ja, hvis vi prøver 45 graders vinkel deroppe nu, så kan vi se, hvor højt og hvor langt det flyver. Ja, vi er da ikke de eneste, der ødelægger skovfreden. Nej. Okay. Er I klar? Rydde dem, hvis det er i appelsinerne. Og så bliver de lidt smættere. Jamen, den kan godt gå i den her aflange. Hvor var Kim henne? Jeg tror, det lød som om han løb, så han er nok på vej. Han har nok hørt os. Der er også godt en, der lige må optage det på min telefon, hvis det er. Skal jeg filme med 2 telefoner? Ja. Der er vel knap på siden, er der ikke? Ja, det er rigtigt. Den er så dum. Ja, den er. Nu skal du kigge, Mika. Den er længere om at komme ned. Det var ingenting. Okay. Ja. Der gik i flere stykker. Vi er ikke ned i højde med vand. Ja, ned i knæk. Det går lige lidt ned. For at den ikke falder for meget. Okay. Ja. Vi skal se, om vi kan ramme træet. Ja, det er ikke rammer. Går ind om bag ved træet. Så nu kommer der ud. Helt ned. Så nu kommer der ud. Helt ned. Er der nogen, der skal have billedet en appelsin? Jeg kan se, der står allerede i med hårspray der, eller hvad er det? Ja, det er silikone.
jeg kan ikke se. Det var langt den der.